og skal allerede til himmerig. Og jeg, stakkel, sagde kvægdriveren, er så gammel og kan ikke komme der endnu. Luk op for sækken, råbte lille Claus. Kryb i mit sted derind, så kommer du straks til himmerige. Ja, det vil jeg grumme gerne, sagde kvægdriveren og lyste op for lille Claus, der straks sprang ud. Vil du så passe kvæget, sagde den gamle mand og krøb nu ind i posen, som lille Claus bandt for, og gik så sin vej med alle køerne og tyrene. Lidt efter kom store Claus ud af kirken. Han tog sin sæk igen på nakken. Synes rigtig nok, at den var blevet så let, for den gamle kvægdriver var ikke halvt så tung som lille Claus. Hvor er han blevet let at bære? Ja, det er nok, fordi jeg har hørt en salme. Så gik han hen til åen, der var dyb og stor, og kastede sækken med den gamle kvægdriver ud i vandet og råbte efter ham, for han troede jo, det var lille Claus. Se så, nu skal du ikke narre mig mere. Så gik han hjemad. Men da han kom hen, hvor vejen krydsede, mødte han lille Claus, som drev afsted med al sit kvæg. Hvad for noget, sagde store Claus. Har jeg ikke druknet dig? Jo, sagde lille Claus. Du kastede mig ned i åen for en lille halv time siden. Men hvor har du fået alt det dejlige kvæg fra? Spurgte store Claus. Det er søkvæg, sagde lille Claus. Jeg skal fortælle dig den hele historie. Og tak skal du også have, fordi du druknede mig. Nu er jeg ovenpå. Er rigtig rig, kan du tro. Jeg var så bange, da jeg lå inde i sækken, og vinden peb mig om ørerne, da du kastede mig ned for broen i det kolde vand. Jeg sank lige straks til bunds. Men jeg stødte mig ikke, for dernede vokser det dejligste bløde græs. Det faldt jeg på, og straks blev posen lukket op, og den dejligste jomfru i kridhvide klæder og med grønt krans om det våde hår tog mig i hånden og sagde, er du der, lille Claus? Der har du for det første noget kvæg. En mil oppe på vejen står endnu en hel bedrift, som jeg vil forære dig. Nu så jeg, at åen var en stor landevej for havfolkene. Nede på bunden gik og kørte de lige ud fra søen og helt ind i landet, til hvor åen ender. Der var så dejligt med blomster og det friskeste græs og fiskene, som svømmede i vandet. De smuttede mig om ørerne, ligesom her fuglene i luften. Hvor der var pæne folk, og hvor der var kvæg, der gik på grøfter og gærer. Men hvorfor er du straks gået herop til os igen? Spurgte den store Claus. Det havde jeg ikke gjort, når der var så nydeligt dernede. Jo, sagde lille Claus. Det er just politisk gjort af mig. Du hører jo nok, jeg siger dig. Havpigen sagde, at en mil oppe på vejen, og ved vejen mener hun jo åen. For andet sted kan hun jo ikke komme. Står endnu en hel bedrift kvæg til mig. Men jeg ved, hvor åen går i bugter, snart her, snart der. Det er jo en hel omvej. Nej, så gør man det kortere af, når man kan det, at komme herop på land og drive tværs over til åen igen. Derved sparer man jo næsten en halv mil og kommer gesvindere til mit havkvæg. Åh, du er en lykkelig mand, sagde store Claus. Tror du også, jeg får havkvæg, når jeg kommer ned på bunden af åen? Jo, det skulle jeg tænke, sagde lille Claus. Men jeg kan ikke bære dig i sækken hen til åen. Du er mig for tung. Vil du selv gå derhen og krybe ned i posen, så skal jeg med største fornøjelse kaste dig ud. Tak skal du have, sagde store Claus. Men får jeg ikke havkvæg, når jeg kommer ned, så skal jeg pryle dig, kan du tro. Åh nej, vær ikke så slem. Og så gik de hen til åen. Da kvæget, som var tørstigt, så vandet, løb det alt, hvad det kunne for at komme ned og drikke. Se, hvor det skynder sig, sagde lille Claus. Det længes efter at komme ned på bunden igen. Ja, hjælp nu først mig, sagde store Claus, for ellers får du pryl. Og så krøb han i den store sæk, som havde ligget tværs over ryggen på en af tyrene. Læg sten i, for ellers er jeg bange for, at jeg ikke synker, sagde den store Claus. Det går nok, sagde lille Claus, men lagde dog en stor sten i sækken, bandt båndet fast til og støttede sig til den. Plump, der lå store Claus ude i åen og sank straks ned til bunds. Jeg er bange for, at han ikke finder kvæget, sagde lille Claus, og drev så hjem med, hvad han havde. Slut på Lille Claus og Store Claus af H.C. Andersen. Denne indlæsning af Christoffer Hundsdal, lydbog.com.